I dag der er vi her for at fortælle om funktioner og hvad for nogle forskellige funktioner vi har. De forskellige funktioner vi kører med i hverdagen, det er lineær funktion, eksponentiel funktion og potensfunktion. De her funktioner beskriver vi hjælp af de her tre formler, som der står ude foran. Og vi vil nu prøve at fortælle lidt, hvordan vi bruger de her forskellige funktioner i hverdagen og til bestemte udregninger. Vi bruger den lineære funktion til at beskrive befolkningsvæksten fra et startår til et antal år efter. B, det står for startpunktet. Det er hvor mange folk der var i det år. A'et, det bruger vi til hældningskoefficienten, hedder det. Og x er de her antal år efter begyndelsesår. En lineær funktion, det består af en begyndelsespunkt, som er B, og hældningskoefficienten, som er A. Det vil sige, at vores ligning kommer til at hedde funktionen til x. Fordi at siden en lineær funktion, hvor at y og x er afhængige af hinanden, så derfor kalder man det bare funktionen til x. En lineær funktion, for eksempel til befolkningsvæksten, hvor b er det antal indbyggere, der var i det år, og hvor a'et så kommer til at stå for, hvad gennemsnittet stiger per år. X'et, det er så det her, hvis vi nu siger, at vi har x, altså det bruger b til at beskrive, hvor mange indbyggere der var i vores startår. Så lad os nu sige, at vi starter i år 2000. A'et, det er hvor mange gennemsnitsindbyggere, der kommer til landet hvert år. Så det vil sige, der kommer 2.000 indbyggere per år i gennemsnit. Hvad hedder det så? X'et, det kommer sådan til at fremstå som, at hvor mange år der går efter år 2000. Det vil sige, at hvis vi nu skal regne frem til år 2010, så tager vi selvfølgelig 10 år frem. Her har vi en eksponentiel funktion, som hedder y er lig med b gange ax. En eksponentiel funktion bruger vi i grafer, hvis vi skal regne afstanden mellem to forskellige punkter. Det vil sige, at vores fremskrivningsfaktor, som hedder b er lig med x i anden minus x i første rod af y i anden, eller y2 delt med y1. X og y, det tager jeg for eksempel med 2 punkter. Nu tager jeg 2 tilfældige punkter, som hedder måske 20,5 og 15,2. Som sagt, vi har de her 2 punkter, 20,5 og 15,2. Så skal vi jo finde x og y. Det vil sige, at så deler vi de her 2 punkter op, så vi siger, at det her det er x1, så skal det her være y1, så siger vi, at det her det er x2 og y2. Det vil sige, at så begynder vi at sætte ned i den her ligning. Så jeg visker lige ud, den er hernede selvfølgelig. Det vil sige, at A, det er lig med, 15 minus 20 i roden af 2 over 5. Som vi så har regnet ud til at skulle blive 1,2. Det vil sige, at vores A, den hedder nu 1,2, så nu kan vi sådan begynde at regne den ud. Altså som sagt, nu har vi lige regnet A ud til 1,2, så nu kan vi jo begynde at sætte den ind i vores eksponentielle ligning. En eksponentiel ligning kan vi jo for eksempel bruge til renter, når vi sætter noget ind i banken. Så lad os prøve at skrive et eksempel op. Hvis vi nu tager, at B, som er nu er vores begyndelsesværdi, som vi fortalte sidste gang, nu sætter vi ind for 12.600 kroner. Så har vi jo vores stigning i vores procent. Det vil sige, at den stiger jo 20% hver måned, eller hvert år hedder det. Så det vil sige, at
Vi ganger det med 1,2, og så har vi vores x, så nu egentlig betyder, hvor mange år, hvor meget den vil stige, eller hvor meget den vil være på efter x antal år. Og det er jo selvfølgelig x efter de antal år, efter vi har sat pengene ind. Men potensfunktioner har vi skrevet dem op som om, at y er lig med b gange x i a'ene. Og at vores a regner vi ud med at sige logaritme af y i anden minus logaritmen af y i første over logaritme af x i anden minus logaritme af x i første. Det vil sige, at ligesom de andre, hvor vi har taget y og x, det er, at vi har taget forskellen mellem eller 2 punkter i koordinatsystemet, og så har vi så regnet ud. Så tager vi 2,5, og så sætter vi så 1 koordinat, og så siger vi 3,4, så har vi en anden. Og så er det bare at sætte dem ind, så vi siger x1 og y1 og x2 og y2. Så er det bare om at sætte dem ind.